Hej, jeg skal fortælle jer lidt om Vivianes læresætning, som siger, at summen af linjestykkerne fra et punkt i en trekant er lig med højden. Jeg starter med at tegne en ligesidet trekant i programmet GeoGebra, som har vinklerne A, B og C. Derefter indsætter jeg et punkt D i trekanten et vilkårligt sted og tegner nogle vinkelrette linjer ud til trekantens sider. For så at bestemme længden af disse linjer, tager jeg et linjestykke og tager fra punktet D ud til trekantens 3 sider. Derefter vil jeg fjerne de vinkelrette linjer, så det ser pænere ud. Vi kan nu se herinde, der har vi linjerne G, H og I. Dem vil vi så have en sum af, som vi skriver hernede. G plus H plus I. Den er 6,78. Den ændrer vi til sum. Derefter vil jeg prøve at flytte rundt på punktet D ind i trekanten. Og som I kan se, så ændrer variablerne G, H og I sig, men summen forbliver den samme. Det næste er så at vise, at den er det samme som højden. Det gør vi igen at sætte en vinkelret linje fra punktet A ned til trekantens grundlinje. Igen tage et linjestykke fra punktet A til grundlinjen. Og igen fjerne den vinkelrette linje. Der ser vi, at det er K, som er 6,78, og det er det samme som summen 6,78. Igen, hvis vi flytter D, vil det stadigvæk være det samme, 6,78.